Hunden trækker. Prøv at høre, det gør 8 ud af 10 hunde. Det er helt naturligt, at hunden den trækker. Det gør den, fordi at vi har to forskellige gangarter. Du vil jo gerne gå en tur, det vil sige, at vi går. Mennesket ynder jo at gå. Det er jo det, vi gerne vil. Hunden har altså en foretrukne gang, der hedder jog. Så den vil altså gerne jogge. Og allerede der, der er vi jo der er vi langt fra hinanden. Og så sker der jo det, at hunden den trækker. Og så gør den det, fordi de kan betale sig, fordi du bliver ved at gå efter. Altså du går, og du holder, og der er stram snor. Og det kan altså nu betale sig for hunden, at selvom den får et tryk i snoren, uanset om den så har sele på, eller skulle til at sige mundkurv, hvad hedder det, uanset hvad for et stykke værktøj, du har givet den på, om det er om halsen, eller det er om næserem, eller det er sele, fordi så gør det ikke så ondt på hunden. Prøv at høre her, så er der minus læring i det. Der er ingen læring i det, hvis du bliver ved at gå med. Hvordan løser vi det så? Det er egentlig ganske simpelt. Inde på vores VIP Academy, der ser du de her 6 øvelser. Grundøvelser, du ser mange, mange hundrede videoer. Men de 6 grundøvelser er bare med til, at det er, at hundene de ikke trækker. Og det kan betale sig for dem at lade være at trække. Lige nu kan du betale sig for dem at trække, fordi du går med fremad. Så kan du også på internettet, der kan du se 1.000 millioner af råd til, hvordan at du kan stoppe op og vende om og alle de her ting. Prøv at høre, det virker. Det tager bare 8 måneder, før at hunden egentlig lærer at forstå det. Det handler om, at vi skal flytte noget ind i hjernen på hunden. Ellers er det ligegyldigt, og det er alt træning, vi taler om. Det er, at vi skal flytte tingene ind i hundens hjerne, så den kan forstå, at det, der er naturligt for den, hvis den laver noget andet, hey, så kan det faktisk bedre betale sig, end at gøre det, der er naturligt for den. Og det har vi altså lært med hundene, og det lærer jeg dem jo altid, og jeg kan gøre det på et par dage. Lærer hunden, så den forstår det og ved godt, hvad det går ud på. Ikke, at det ligger latent i hunden efter 2 dage, men det kan vi altså godt. Og det gør jo ikke noget, at du tager 8, 10, 12 eller 14 dage eller en måned. Det er jo ligegyldigt. Det er jo bedre, end at det tager 8 måneder. Men altså, nu vil jeg egentlig prøve at gå en lille tur sammen med ham her. Og det kan man sige, det er jo sådan lidt snyd, fordi han kan jo godt. Ja, det kan han godt. Selvfølgelig kan han det. Jeg giver ham bare sådan en snor på her, som egentlig bare... Det hedder egentlig en retriever. Det er ikke en retriever. Det er bare en helt almindelig hundesnor, som hvis han havde haft et halsbånd på, så kunne jeg have sat den der kabin her i. Nu har jeg bare gjort sådan der. Ishi, kom. Så til at starte med, så siger jeg egentlig bare til ham, at det er, han skal komme, og så egentlig lige være her. Og så skal det kunne betale sig for ham at gå pænt sammen med mig. Nu går jeg tuller jeg bare lidt rundt i haven. I kan se, jeg slog mig egentlig på benet, og han har en langsom gang nu, altså min gang. Nå, hvor han lige en godbid for. Sådan der. Nu gider han dårligt at have. Her skal jeg. Sådan der. Kom, dreng. Det skal altså kunne betale sig for vores hund at stoppe, når vi stopper. Jeg har selvfølgelig givet ham godbid for, det er klart. Det er ikke sådan her, vi gør det. Fordi skal vi træne noget, så skal vi aldrig nogensinde, aldrig gå direkte på udfordringen. Alene hjemme, så skal du ikke træne alene hjemme. Hunden trækker af snoren, så skal du ikke træne hunden trækker af snoren. Indkald, så skal du ikke træne indkald. Du skal træne alle mulige andre ting, der er med til, at hunden forstår, at det kan betale sig at være i dit nærvær, det kan betale sig at lave de her ting. Og så finpudser du det lige så stille og roligt. I kan se, at jeg har gjort det på Wendy, som på nuværende tidspunkt er 13 uger. Hende filmer vi de næste 2 år, så kan I se, hvordan vi egentlig får hende til alle de her forskellige ting, til at være en høflig familiehund. Ikke en træningshund, som er alt muligt. Bare en høflig familiehund. I kan se, nu tager jeg snoren her igen, og det er jo ikke et spørgsmål om, at den hverken er stram eller noget som helst andet. Den er der bare. Og så er jeg klar i mine signaler. Kom, dreng. Jeg slår mig på låret og egentlig bare siger, kom, dreng. Og så går han jo egentlig med, så kan man sige, men han går jo egentlig lidt sløvt der. Ja, det gør han. Det er fuldstændig rigtigt. Nu er han så snoren af. Kom, dreng. Hvilket betyder det samme, som har han snor på, eller han ikke snor på. Søger. Så får han lov lige at gå ud og søge. Fordi alt det her, det handler om, at når hunden den trækker, altså hvis den trækker, så gider den jo ikke være sammen med dig. Så vil den jo hellere leve livet derude, 1,5, 2, 3, 4, 5 meter, hvor meget snor du har på, så lever den derude. Tror du, at den bliver lykkeligere af at møde det derude 5 meter før dig? Nej, det gør den ikke. Til gengæld, hvis det er, at vi lærer hunden at gå pænt ved siden af os, det er alfa omega, at vores hund kan gå ved siden af os. At den kan sige, jamen alt det,
Det er jo ikke, fordi hunden ikke må noget. Den må alt. Den må snuse i jorden. Den må alt. Så længe den ikke trækker, så må den det hele. Men det er en proces, som vi lærer den hen ad vejen. Så det her med de 6 øvelser, som vi lærer derinde, det er altså simpelt, kan man sige. Og det er jo selvfølgelig nemt for mig at sige, at det er simpelt. Men det er simpelt, og I kan lære det. I kan se det på så mange hunde, jeg har gjort det ved inde i vores VIP Academy. Så du kan også godt selv gøre det. Du kan. Selvfølgelig kan du det. Vi får så mange tilbagemeldinger. Vi har jo, der er mange, mange tusind medlemmer inde på den her VIP Academy, som er Danmarks største online hundetræning, som skriver tilbage til os, ej Henrik, nu har jeg trænet i 14 dage, nu har jeg trænet i 6 uger, nu har jeg trænet i et halvt år. Prøv lige at se, hvor min hund er kommet hen. Og jeg vidste jo ikke, hvor den var, kan man sige. Men det, jeg ser på videoerne, og det, jeg ser, når folk skriver tilbage til mig, det er, at jeg siger, yes, det er skide godt. Ej, var det cool, at det er, at de går og laver alle de her forskellige ting. Fordi det handler om mindsetet på hunden, at det er, at vi er sammen på den fede måde. Nu kan jeg se, nu er han færdig med at søge godbiderne. Hvad gør han så? Så kommer jeg tilbage. Hvorfor? Fordi det kan betale sig for ham at komme tilbage og få en godbid. Jeg har jo ikke lavet et indkald, men det var jo en slags indkald. Han valgte det bare selv. Og det vil sige, han gider altså godt at være sammen med mig, i stedet for det her. Og så skal jeg lige sige én ting. Alt det her med rykke og holde og gøre, prøv at høre, der er ingen læring i. Nu skal jeg prøve at vise jer, hvad der ikke er nogen læring i. Der er ikke nogen læring i, at hvis jeg nu tager Ishi sådan her, og tager og giver ham snor på, kom dreng. Nu kan han selvfølgelig godt gå pænt, men hvis jeg nu havde en hund, som ikke kunne gå pænt, og alt det her, så hvis jeg gør sådan her, og nu laver jeg en fejl, ikke? Så gør jeg sådan her. Går han så med? Ja, det gør han. Kom, dreng. Og det vil jeres hund også gøre. Så man siger, hej, prøv at se, den følger mig. Nej, den følger sgu da efter dig, fordi du hiver i den. Der er ingen læring i. Der er ingen læring i det her. Ingen læring. Minus, minus, minus læring i det. Til gengæld, så er der masser af læring i at lære de her 6 øvelser. Og lære hunden, at det kan betale sig at gå sammen med os. For eksempel ved at lave et target, som er det her med hånden. Men det kan I lære derinde. Så det er naturligt. Jeg kunne godt vise jer her, hvordan man egentlig gør. Men det, så vil videoen være alt for lang, kan man sige. Men I skal bare træne. I skal bare træne det her derudad. Så kan det betale sig for vores hunde at være sammen med os. Har det ikke rigtigt, drenge? Sådan der. Så kan det betale sig at gå ved siden af os. Det er os, der sætter gang i alt. Det er os, ej, der er noget derhenne. Ja, hvis jeg lige får det her, skat, skal du se, så kan du godt få det her. Og det har han fået, fordi at det er, at han går ved siden af. Super simpelt. Det skal altså bare kunne betale sig. Så meld jer ind på det her VIP Academy, så kan I se det. Og der er så mange, der lærer det den vej rundt. Så god træning til jer. Kom derind.